Hej Ella. Hej. Oh. I dag er vi taget ud igen til Tangesø. Kan du huske, hvad det er, vi fandt herude? Babyfrø. Vi fandt nemlig babyfrø. Men de er væk. De er nemlig væk. Det er sjovt, de er nok blevet voksne eller der. Men vi tog jer ud. Om noget, så har vi jo nettet med. Så kan vi altid lige finde noget andet kravl her i søen. Men ja, jeg har altid ikke lige forstand på, lige nøjagtigt hvad tidspunkt man skal komme for at finde haletusser. Men vi har været nede og kigge i kanten. Du kan ikke rigtig se noget. Men måske der er noget derovre på den anden side. Der er ikke noget her. Så vi prøver lige at gå op på den anden side. Tjek ud. Vi må desværre ikke lige gå over på den anden side af den lille sø herovre. Så vi er lige her. Fylder vi lige vand i aggregaterne. Hvad siger du? Har du fanget sneglen? Har du set her? Og en fisk. Haps. Ja. Er den der? Mhm. Det er flot. Få du mere hernede til fisken. Sådan. Oh. Det skal nok blive taget. Du har så langt arm, du kan løbe den. Ja, bare lige hernede, du. Sådan der. Nu kan jeg vist, den er våd. Det gør jeg. Skal I se, om I kan fange noget andet her? Det er billigt. Hvad er du har fanget noget? Havde jeg det? Se så, hvad det er. Den flyger igen. Wow, det er sådan en vorfluelarve. Det er rigtigt. En vorfluelarve. Sejt, sejt. Dem er der også mange af. Wow, prøv at se, jeg fanger en af de en vandbankebider. Jo det? Ja. Kan du se den? Jeg kan ikke se den fra din hånd. Nå ja. Og jeg fanger en ting der. Det kan også være sådan en... Jeg fanger også den der. Det kan også være sådan en ferskvandsloppe. Far, jeg fanger den der også. Ja. Og jeg fanger den. Hold og den der. Sejt, sejt, sejt. Jeg fanger flere ting end dig. Ja, det er fint. Jeg er god. Det er du. Hvad må man holde den der store ting? Hvad er det der for en stor ting? Hvilken? Nå, den der. Jeg tror, det er sådan en ferskvandsloppe. Må man holde den? Jeg tænker da godt, du må. Får du lyst? Hvis du har lyst. Det er helt perfekt. Man må gerne tage noget i vandet. Ja ja. Hvor er gummisøvler på? Du har jo gummisøvler på. Men desværre ikke lige... Sten. Ikke haletusser. Ikke haletusser. Jeg smitter lige en sten. Vi leder videre. Der er noget herunder. Det er også en fisk, den her. Det kan være en hundestejle, måske. Nå. Hva? Der ja. Var en snegl. En snegl mere. Hvor skal den hen? Ned til fisken? Det er på grund af det pynt. Nå, det er pynt. Ja, ja der var ikke nogen snegl i. Den flyver ovenpå. Det er pynt. Ja. Er der noget? Fisk er det fedt. Prøv at se lige den her, hvor langt den kan gøre sig. Den er lige der. Den er lige der. En ordentlig bandit. En ordentlig bandit. Du er en bandit, Ile. En bandit, Ile er du. Så har vi taget fisk, og så har vi fanget flere muslinger. Muslinger. Ferskvandsmuslinger. Den musling, der åbner her hen. Det er en, der åbner, ja. Den knækkede. Pyt, skidt, skidt, pyt. Pyt, skidt, pyt. Jeg tror altså ikke, vi kan fange noget her, fordi der tror kun, der er fisk og sådan noget lige her. Altså, der er ikke nogen lige her. Så tror jeg, man skal have sådan en rigtig fiskestang med, når man fanger noget. Det tror jeg. Vi kan ikke bare gøre det her. Nej, det kan man. Så fanger man ikke noget. Så fanger man ikke noget. Husk, at vi har... Nu er bunden, eller hvad?
Hvad? Hvad? Men vi har allerede en lille fisk. En lille fisk har vi. Det er fordi, der er fem små. Fem små. Så vidt jeg lige kunne se. Så vidt jeg lige kunne se. Hun er nok søde. Hun er nok søde. Gæslinger. Perfekt. Kan du se gæslingerne ud igen, eller? Gæslingerne. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Hvad? Hvor mange er der? Der er 5. Jeg prøver at kigge. Jeg prøver at se. Bare prøver at se. Må jeg egentlig gerne prøve at se? Så nemt. Ja, det vi takker lige af herude fra, hvor vi havde håbet på at finde noget. Men det var underligt. Det var måske for tidligt endnu. Vi fik set de søde gæslinger. Jeg kan høre, at forældrene de er sure. Hvad? Så vi må hellere... De er sure. Jeg ved ikke, hvad de er sure på. Hvad? Jeg ved ikke, hvad de er sure på. De er sure på os, tror jeg. Det er fordi, de beskytter deres børn. Vi tror, at vi gør dem ikke noget. Men det ved de jo ikke. Jeg tænker bare på den. Den ligger på jorden. Men man må kun knække de pinde, der ligger på jorden. Ja, det nemmer ikke. Ikke dem, der er her på træet. Nej, det den her. Den må du gerne knække, hvis du vil. Jeg er stærk. Super stærk. Tak. Så kan du sige tak for det? Vent lidt. Der er vej derfor væk. Ses næste gang.